Jeg tror, at du har brug for en gang jakkeoptaget, og hvis jeg har gættet rigtigt, så er du det helt rigtige sted, for jeg har nemlig jakkeoptaget klar til dig på en uge, hvor vi skal snakke om show med Benjamin. Du kan ikke gå til verden sådan. Så skal vi noget så spændende som at unboxe. Ja, Jo. Og så skal vi have hjælp af min søn. det kan godt være, du skal have en anden kasket. Ja, det er det. Og det er altså nogle af de ting, som vi skal igennem i den her uge, der har båret sådan lidt præg af at være en restitutionsuge efter den her meget intense periode, hvor at jeg var med som opvarmning på afslutningen af Heinos tur. Samtidig så er vi også der, hvor vi nærmer os sommerferien. Det betyder, at jeg har 2 drenge, der er på vej på sommerferie. Jeg har en stor dreng i gymnasiet, som har læseferie. Jeg ved ikke, om du selv kan huske det fra, da man havde læseferie, eller hvis du har en gymnasieelev i umiddelbart nærhed af dig selv, så vil du vide, at læseferie godt nogle gange kan komme til at ligne lidt ferie. Ja. Og samtidig så har jeg jo selv sommerferie. Jeg har 4 uger sommerferie, giver jeg jo mig selv. Det er jo sådan noget, jeg selv. Altså, jeg skal snakke med chefen. Chefen har bevilget 4 uger, og jeg tager de her 4 uger. Det betyder så også, at lige efter sommerferien, der kommer jo efterårsferien. Eller ikke lige efter, der er en periode der. Men efterårsferien, der er der opfestival, hvor jeg laver showet, tror jeg, som bliver forløberen til mit show, tror jeg nok, der kommer til foråret. Det betyder, at jeg skal i gang med at have skrevet jokes og forberedt det her show, som skal laves på opfestivalen. Og det gør jeg på Comedy Zoo. Så på Zoo, det her det er bagtrappen. Knap så legendarisk trappe som alle mulige andre trapper. Og jeg er herinde for at være på open mic. Og skal i gang med at teste nogle af de der jokes, der kommer til at være til, tror jeg nok, showet. Jeg har skrevet noget om, at jeg er irriteret over folk, der bliver kristne. Altså, men det der med at blive kristne, så er de sådan, jeg har fået en tro. Nu siger jeg lige noget. Jeg har været kristen hele mit liv. Jeg har været kristen, og så lige pludselig, så kommer de bare ind for højre, og sådan, nu er jeg kristen. Ja, nu, hvor det er populært. Jeg har det lidt ligesom ham der havde ADHD i 80'erne. Jeg er den originale, mand. Nå, men det der med, så har de lige pludselig sådan en halskæde på, så de kan gå og signalere, hvor meget de er blevet kristne og sådan noget. Prøv at høre, jeg er nødt til at sige til dig med halskæden, folk vil skide på, hvad du går og tror på. Det er det, jeg er opvokset med. Det virkede godt nok også dårligt, mand. Det gik ikke helt, som jeg havde håbet. Og fordi jeg fik startet det i sådan noget alt for høj energi, noget gammelt, noget som virkede. Du kan ikke engang rigtig sådan, du fugter. Du kan mere sådan, din bølle. Altså, Når jeg så skifter over til det, så som om, så taber jeg dem lidt, og så bliver jeg sådan lidt i panik over, at de ikke griner så meget af det, og så falder jeg tilbage på mit fallback er, og så taler jeg hurtigere og højere energi og vildere. Det skal jeg lige have arbejdet lidt i, at noget af det her, det må også godt lige trække lidt tempo. Jo bedre jeg lærer mig selv at kende som komiker, ved jeg, at det er en udfordring, at jeg ved, det virker at sætte tempoet op. Samtidig vil jeg gerne have med det her show, at der må gerne kunne trækkes noget tempo. Der må gerne være en seriøsitet og en alvorlighed i, hvor det ikke klæder det at være sådan oppe i tempo. Så det skal jeg arbejde med. Heldigvis så har jeg Benjamin Abana, som jeg kan mødes med, og han er vidunderlig at diskutere. Han optræder ikke selv, han er kunstner. Han er bare god at vende tanker omkring showet og den her overordnede linje. Så hvis man sådan hele vejen kunne virkelig bygge det op, altså have hele showet, og så lave jokesene i det, og gøre det sjovt. Ja, så er det jo også det der med, at du skriver, det er et skrift. Det er start, slutning, og så skal du have, det er jo ikke fyldt på, men du skal have skrevet jokes, som passer til den start og den. Og så sige, jamen hvis jeg gerne vil, for det gad jeg faktisk godt, jeg gad godt have noget om aktiv dødshjælp. Så skal du finde ud af, hvad er det, din vinkel er i det, og hvis den så ender med, at det er den, hvor jeg kan se, der kan jeg godt gå over i forfodsløb, eller et eller andet, hvad ved jeg. Det er da fint. Så kan man jo gå ind i den, men sådan hvor man siger, jeg vil gerne snakke om det, jeg vil gerne snakke om det, jeg vil gerne snakke om det. Og også inden du siger, jeg vil gerne snakke om det, så sige, hvor i den her fortælling, hvad er det for en fortælling, du gerne vil lave? Hvis man nu kunne tale ind i
få det talt over i alt det der med, hvad man har af autoriteter. Ja, hvad du har respekt for. Ja. Hvad du tror på. Der er sådan et blind tro og tillid. Du kan ikke bruge den i hele dit. Altså, du kan ikke gå til verden sådan. Jeg må indrømme, at jeg har en sindssygt god fornemmelse med det her show, at det vil kunne rigtig meget godt. Jeg glæder mig til at arbejde meget mere med det. Og så var jeg med til et velgørenhedsshow inde på Bremen sammen med en masse andre komikere. Velgørenhed til fordel for hvem? Tak fordi du spørger. Det kan jeg bare lige forklare. På vejen på Bremen for at lave velgørenhedsshowet Psykisk Sjov samler ind til Psykiatrifonden og Psykiatrifonden. Skidesvært ord at sige. Psykri. Det er fordi der er i psykiatri. Nej, der er 2 R i. Psykiatri. Men det er bare sådan et ord, du skal sige sindssygt hurtigt. Psykiatrifonden. Så virker den. Bremen. De kan jo altså et eller andet. Det skider jeg på. Nej, det gør jeg ikke. Jeg blev reddet med af stemningen. Jeg var glad for at være på Bremen. Det synes jeg faktisk, Lars Hjortshøj sagde engang, at det er komikernes opgave at pege på alle de ting, der er forkert. Men ikke komme. Vi skal da ikke komme til mig. Jeg er komiker. Vi skal da ikke komme til mig efter svarene. Jeg sidder bare og tænker. Og siger, det der, det virker forkert. Hvad skal vi så gøre? Jamen, det skal du da ikke spørge. Du må spørge nogle andre. Og min præmis er bare, men det er jo, kan du ikke lade være at købe en fastelavnsbolle? Det er jo fastelavn. Det er fastelavn. Det var det. Ja. Så må I lave jeres egen højtid. Det kan godt være. I har ikke noget, I står der hele året. Det er specielt. Gør det til en tradition. Ja, det er sådan noget. Hvorfor står I da ikke kun omkring kønnermisse? Ja, hvornår der er ikke en højtid? Det er jo sådan noget februar, der sker der ikke så meget. Ja, så der kunne I være derude, ikke? Det tid. Det er fastelavn. Er det? Det er ignorant. Jamen, jeg er jo også. Jeg ved jo, jeg er ignorant. Næste komiker, vi vil reklame. I står op til Jakob Svendsen. Han er bedst tæt på. Sådan her. Okay. Kunne du godt mærke, at nej, det er faktisk lidt rart, når det er længere væk, faktisk. Super ubehageligt, det der. Nu laver de hernede fra. Hvad hedder det? Jeg er fra verden. De har allerede skiftet ud. Det er Kasper Christensen i morgen. Så ikke mere Psykisk Sjov. Sindssygt godt show. Virkelig dejligt og sjovt. Publikum, som man kunne lege med. Og så er det bare dejligt det med at hænge sammen med kollegaer backstage. Er det ikke? Nu går man her og prøver at snakke med sig selv, ikke? Hvordan går det? det går så sindssygt dårligt. Jeg går og prøver at evaluere lidt på showet, og sådan, jamen det der også er med det, og sådan noget. Ja. Det var en dejlig aften, jo. Det var en dejlig aften. Det var virkelig dejlig aften. En dejlig aften. Jeg vil bare, det var ikke for at forstyrre mig. Vi ses. Idiots, altså. Det er faktisk en meget dejlig branche at være i, når der er sådan nogle mennesker der. Nogle gange, så kan man tænke på alt muligt andet, men i sidste ende, så er jeg sindssygt privilegeret og har så mange vidunderlige kollegaer og sådan en velgørenhedsshow for Psykiatrifonden. Det minder en om, hvor godt man har det. Nu kommer der noget til gengæld, som er spændende. Jeg ved, I har efterspurgt det. Det har I ikke. Unboxing, Jakob. Bestiller du aldrig noget, hvor vi kan være med i unboxing? Og for jeres skyld har jeg bestilt noget, så I kan være med i unboxing. Det var for min egen skyld. Ja, det er jo ikke noget, der har været sindssygt meget af sådan i Jakob taget regi, men DHL har lige været med en pakke, så lad os digge ind, som man siger. Og jeg ved faktisk ikke, hvordan man godt laver en unboxing, men jeg tror bare, vi trækker den således. Ja, jeg laver lige en unboxing, hvor jeg har fået... Ja, det er lidt dårligt at have dokumenteret, når min kone kommer hjem og spørger, hvad i alverden er sket med lampen? Det kan være hvad som helst, det ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad det kan være. Instructions, de sidder simpelthen på her. Nej. Instruktioner, det er for pattebørn, du. Den har en easy carry, yes. Der er altså sådan en her også, yes. Ja, okay.
Jeg tror måske godt, vi kunne være ude i at have bestilt noget, der var større end vi troede. Vi vender den her. Hold kæft, hvor simpelt. Jeg er spændt på det her. Let's hit it. Ja, igen. Yes. Der er en fejl lige her. Ej, mand. Nå, ideen var sjov nok, ikke? Jeg er klippet udenom den her figur jo. Og der kan man se, der er kanten her. Læringen af det er, få lige Benjamin til at hjælpe næste gang, så det ikke bliver sådan noget pis her. Sikke en succes. Jeg tror, der vil blive efterspurgt mange unboxings fremadrettet. Jeg tror, jeg laver en unboxing til, når jeg engang har fået hjælp af Benjamin. Yes, lad os sige det sådan. Unboxing behøver jo ikke kun at gå den ene vej. Man kan jo også inboxe, eller hvad hedder sådan noget, bokse. Der sker nemlig det, at en stor kristen lejr har købt bøger. Bibelen for sjov. Sådan, så de gerne vil give den til alle dem, der er med på lejren. Og det må de meget gerne. Det betyder jo, at jeg skal have for det første signeret alle bøgerne, og så skal jeg have sendt dem afsted. Så er de tapet. Jeg ved ikke, om jeg har brugt så meget tape, så der skal mere porto på. Så skal de bare lige sendes med GLS, og så skal jeg finde en eller anden idiot til at hjælpe mig med at bære dem over til GLS. Tak fordi du vil hjælpe med at bære over. Læseferie, min bare. Man kan godt lige gøre sig lidt nyttig alligevel. Man vil bemærke, at min søn bærer en dekonstruer dig selv kasket. Og umiddelbart lige da vi går afsted, siger han, jeg kunne måske godt tænke mig en ny kasket. Nå da, hvorfor dog det, min søn siger jeg så. Det er fordi, at han er leder for nogle yngre børn, som så har spurgt, hvad betyder dekonstruere dig selv? Hvad betyder dekonstruere dig? Du ved, ligesom at man kan konstruere noget, så kan du ødelægge det. Er det egentlig ikke lidt ondt? Nej, det er jo sådan, at man kan finde alle dele af sig selv. Præcis. Lad os så det bare dræbe dig selv, at være stående på min kasket. Det kan godt være, du skal have en anden kasket. Ja, det er det. Hvor der står dræb dig selv. Ja, så lidt mere tydeligt. Så det er lettere at forklare. Du skal ind og anmelde dem på Trustpilot. Nej. Jo, du skal altså. Det tror jeg ikke, jeg skal. Jeg var med som ledsager, og jeg synes, betjeningen var under middel. Jeg synes, det var fint. Du kunne da også godt få sådan et arbejde i 7-Eleven, hvor du stod og sagde, hvad med den til så? Ja, det tror jeg, kun hvis de sender en pakke. Ellers det vil være lidt roligt. Så skal jeg et følgetårn. Hvad vil den til? En tur med hele 3 positive udfald. Vi fik afleveret bøger, kom frem til, at han nok bør få sig en ny kasket, og fandt en form for fritidsarbejde til ham. Så nærmede vi os weekenden, og vi rammer kolonihaven, og mit træ har skudt nye grene. Så er vi her igen, og mit lille bonsai tørnetræ her, det har skudt en masse små grene, så det skal vi lige have ordnet. Og ja, det er jo ikke et decideret fashion statement at være i kolonihaven. Det skal det heller ikke være. Det her, det er haven, som er min. Og der må jeg indrømme, der har jeg altså besluttet mig for, om hvis det er min kolonihave, så er der også Jakob, der bestemmer, hvor meget og eller hvor lidt tøj, der er på i den. Jeg er ikke sådan, at jeg bestemmer, når jeg får gæster. Godt, det er Jakob, der bestemmer. Så hvis I lige smider holdes derovre i indgangen. Og så ledes er vi altså ganske i mål med den her for denne gang, vil jeg mene. Ganske i mål for denne gang, og det er vi altså også med denne uges Jakob-taget. Tak fordi du kigger med, og glæd dig til, hvad der sker i næste uge. Jeg lover mere unboxing, og så lover jeg noget ret spændende. Der var vi jo faktisk i sauna, så kunne jeg filme en masse. Det skal vi filme en masse.
Jeg sidder i sauna. Jeg tror, der bliver mange views. Nej, det ved jeg nu ikke. Så engang behårede mandeballer der. Om der er noget views i det.